Hej, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er Marolle, og vi er i gang med Disney Princess Legacy Challenge. Og Snehvide, hun er lige i gang med at fjerne lidt urot. Vi er jo i gang med den første generation, som er Snehvide. Og vi skal jo, vi har jo nogle mål, nu når vi er Snehvide, og det er jo, at vi skal have 7 børn. Så vi, jeg tænker, at målet for i dag, det er, at vi skal ud og finde en prins. Og jeg har faktisk tilføjet 4 prinser til den her verden. Så det skal vi da ud og se, om vi kan finde dem. Og se, om det er noget for Snehvide, om det er nogen, hun gider have. Så kan jeg se, at vores planter, de har fået lidt bær. Og så kan I se, at der er kommet nogle stolper her. Det er fordi, at hvis vi lige gør sådan her, så har vi lige lavet et lille drivhus her. Så jeg tænker, at mange af de planter, vi har i inventarlisten, hov, nu zoomte jeg lidt meget ind. Dem skal vi have plantet, fordi... hov, hvor har vi den fra? Nej, den er fordavet. Øv. Sådan er det jo. Skal vi have plantet noget af alt det her, fordi at nu kan hun jo faktisk have det i lag hele tiden, og så burde det burde vokse. Eller hvad hedder det? Det burde komme... Wow. Det burde komme... Hvad hedder det? Vi burde kunne høste det så, selvom at det ikke, som nu er forår, hvor at det var den her basilikum sommer efter, så burde den at være i sæson hele tiden, fordi den ligesom er i, under det her drivhus. Så det tænker jeg, vi skal. Hun høster lige det, vi har her. Wow, hvad sker der for den her mus? Den er meget følsom. Vi har ananasplanten her. Vi har jordbærbusken. Vi har chokoladebær. Vi har gulerødder. Og vi har svampe. Og så har vi jo de her 2 høns, som stadigvæk ikke har fået nogen navn. Jeg kan se, der ligger lidt mad til dem her, men... lad os gøre rent i hønsegården, og lad os samle nogle æg. Og så synes jeg, at bagefter skal vi plante. Vi kan lige så godt bare lade hende gå i gang. Så kan vi jo plante lidt her. Jeg tænker bare, at vi skal have en af hver. Blåbær. Er den for langt henne? Der er jo lidt perfektionistisk, at det må godt se lidt godt ud. Så var det hyldebæren. Ej, se hvor fint det bliver. Æbletræet. Jeg tænker, vi skal have træer bagved. Brumbær. Kartofler. Når du er færdig med det der, kan du godt gå i gang med at plante. Og det var grøn ært, var det? grøn, nej, det er en grøn bønne. Nu har vi peberfrugt. Så skal vi have nogle løg herovre. Hov, hvad har vi hernede? Nå, det er jordbær. Det er det, vi lige har høstet. Åh, der var et æg. Den kan ikke udklækkes. Der er et æg mere. Æg, der kan udklækkes. Og så kan man så sætte den ind her. Sådan. Snehvide afsløret oplysning om æg, der kan udklækkes. Æg, der kan klækkes. Tildel en høne. Og en høne til samme hønsegård for at give hønsen en chance for at lægge æg, der kan klækkes. Vi har kun én hønsegård. De kan udrydes i en hønsegård, for udklækken i en kylling. Høns, der ruger på æg, reducerer udklækningstiden og forhøjer æggets kvalitet. Det gør kyllingen glade, når der bliver udklækket æg, der kan klækkes, kan ikke anvendes i opskrifter. Så de skal bare ind i hønsehuset, eller så skal de sælges. Jeg tænker, at... wow. Der var vores køleskab. Vi skal have ægget herind. Er der andet, der skal herind? Blåbærtærten, den kan vi ikke sælge. Så er noget her, hvis man gør sådan her. Nej. Så må vi jo bare smide den ud. Rød op. Vi skal have plantet... Jeg har hørt, at jordbær... Hvis man spiser jordbærne, og man er gravid, så kan man få en pige. Så jeg tænker, at jordbærne, dem skal vi gemme, fordi at det er jo prinsesser, vi skal have. Så vi er sikre på, at vi får nogle prinsesser.
Skal vi ikke printe, printe, plante vores æbletræ lige her? Ej, altså den her mus. Plant. Nå, skal vi se, hvordan det går med dig, Snehvide? Og så tænker jeg, at vi skal ned i byen. Så skal vi have solgt vores svampe og vores gulerødder. Vi burde have mælk i køleskabet. Nå, går du selv om til æbletræet og planter det? Det ser sådan ud. Åh, nu er vi inde i huset. Fordi at skal jo have fundet en prins. Og så kunne jeg jo godt tænke mig, at hun fik den der observant, sådan at når vi finder prinsen, så køb et bistade. Hvad koster en bistade? Fordi den giver da lige lidt ekstra. Bistade. Burde den ikke være lige her omkring? Der, bistade. 265. Ah, kunne du ikke finde noget, der var lidt billigere, vi skulle have, Snehvide? Hvad er den anden? Køb et stykke legetøj. Ej, det kan vi vist godt. Det tror jeg ikke er så dyrt. Er det? Tumlinger? Den store... Nå, se. 35. Fru Mausen. Så. Det kan godt være, vi skulle tage begge ned. Det var lidt nemmere, så. Hvor skal vi sætte den her? Wow. Det står her på bordet. Rigtig minde hende om, at vi skal have også nogle børn. Hvem er udmattet? Prins Kasper? Åh, det er jo en af de der. Prins Kasper er en af de fire prinser. Det kan godt være, at jeg skal tage ham ud af husholdningen på en eller anden måde. Det finder jeg lige ud af. Jeg synes ikke, han skal afsky fitness. Jeg pauser lige, og så prøver jeg lige at se, om jeg kan fikse det. Jeps. Så er jeg tilbage igen, og jeg håber, at det virker nu, at vi ikke får besked om de der prinser der, fordi det er jo ikke det, vi skal. Vi har 127. Vi har selvkørende grønne haver. Den vil vi gerne have. Godt. Lad os tage ind til byen. Du er lidt sulten. Det er da fint lige at spise, inden vi tager afsted. Det er egentlig meget rart at være helt klar, inden at vi skal afsted. Det kan godt være, at vi lige skal vende vandet, inden jeg tror, at vi spoler. Så kan vi lige få vandet der sådan lidt, inden vi tager afsted. Hvor hurtigt til at vande. Fordi at så kan vi tage afsted bagefter. Hov, fik du ikke spist, fordi jeg trykkede vand alt? Jo, der er ikke mere. Der er ikke mere her. Nå, men så trykker vi da bare lige rejser, så er vi klar. Det var hurtigt, du var klar til det. Vi rejser bare alene. Vi skal møde nogle mennesker. Og så må vi se, om vi kan finde nogle prinser. Og for resten, så har jeg også tilføjet det her. Cottage Living Farm. Og den har jeg fundet. Skal jeg lige se her. Mit bibliotek. Og det er denne her. Fra. Hvor se der. Nana Mojajmebin. Jeg har ikke de her to pakker, men jeg synes, den ser fin ud alligevel. Så jeg tænker, at når vi bliver kæreste med prinsen, så må han jo have råd til at flytte os hen til et lidt pænere, eller ikke pænere, til et større hus. Fordi vi jo, som, altså, hvad er det? Vi skal jo have 7 børn, og det er der simpelthen ikke plads til i det lille hus, som Snehvide gemmer sig i. Og så tænker jeg, at Snehvide, hun bliver tryg, når hun finder sin prins. Og så kan hun flytte i et lidt større hus. Og så kan prinsen måske passe på hende. For jeg tænker ikke, at vi flytter prinsen ind sammen med hende. Fordi hun skal have 7 børn, og vi kan have 8 i husholdning. Så
Jamen, hun må altså klare de 7 børn selv, og så må hun jo invitere prinsen over og se sine børn. Ja. Og så er der egentlig også ting, vi kan prøve at lave en klub. En klub, som kunstner videre med i. Eller, og så fremtidigt, så bliver det hendes husholdning, der med i den. Fordi så kan man nemlig få klubpoengen, når den er tændt. Vi kan lige pause. Der, sådan videre ikke, men vær med i en klub. Lav en klub. Fordi det skal være en kun inviteret. Og så skal der stå, vi kalder den for min familie. Så skal den have et billede. Vi har en regnbue. Klubaktiviteter. Så skal vi vælge, hvad man kan få klubpoint for. Vi skal lave noget mad. Normalt så har jeg også spis. Men jeg har fundet ud af, at når den er sat til, så spiser de hele tiden. Så vi vil ikke spise hele tiden, fordi så meget mad har vi ikke. Så skal vi se, er der noget andet her? Vi vil jo egentlig gerne sygkosting måske. Hobbyer. Har vi overhovedet noget af det her, der hvor vi bor lige nu? Det tror jeg. Vi kan se en film. Vi ser lige, hvad der ellers er. Rolig, rolig. Sjov og leg. Vi har ikke engang et skakspil. Ikke noget ballade uden dørs. Der må være noget med havearbejde. Hvad er forårsaktiviteter? Pas haven. Den skal vi have. Der kunne også være sådan noget som at gå i bad. Hjemmeaktiviteter. Ja, gå i bad. Og er der noget andet? Sov. Den er god, for den skal jo sove. Er der andre? Reparer genstande til fjernsyn. Kommenter så meget fjernsyn, tror jeg. Vær venlig. Den er god, når vi får børn, fordi så når vi snakker sammen, så er vi venlig. Så kan man få klubaktiviteter. Eller klub point. Hvis jeg lige trykker den der. Køb klubfordel. Og så kan man nemlig gå herned til de her ting. Vi har allerede 100. Lektielæsningsboost. Det vil få din simmer til at lave sine lektier færdigt hurtigere i forbindelse med klubmøder. Og det ville være mega fedt, fordi prøv lige at se alle de her ting, som vi kan blive hurtigere til. Så lad os gøre det. Der er ikke nok medlemmer af denne klub. Vi skal rekruttere mindst 2 medlemmer. Men vi har ikke nogen andre i vores familie endnu. Nå, vi må finde en prins. Er vi allerede sultne? Jeg synes lige, vi har spist. Hvem har vi her? Ham har vi ikke set før. Tobias Schrøder. Det er med at hilse på alle, fordi at vi må jo ikke åbne døren for fremmed. Og vi må heller ikke snakke med gamle damer. Nå, når vi lige har hilst på Tobias, så skal vi lige... Vi skal lige over til Kim. Vi skal sælge nogle ting. Så kan vi prøve at se, om vi kan putte om prisen. Og så kan vi købe nogle ting bagefter. Så. Okay, det var ikke så længe, du skulle snakke med Tobias. Hvem er her? Pausen. Nå. Nede. Inden Kim lukker. Kabura. Er det lidt tid? Ja. Så går vi. Vi skal hen og sige hej til Kim. Vi skal se at have solgt noget af vores grøntsager. Så vi kan få os nogle penge. Og så skal vi se om vi kan møde prinsen her. Ej Kim, jeg vil gerne lige sælge lidt. Jeg har 4 gulerødder. Og så har, og det kan godt være, at vi skal gemme nogle gulerødder, så vi kan lave noget mad hjemme ved os selv. Vi gemmer 2 gulerødder og 2 svampe. Sådan der. Vi har nogle gulerødder og nogle svampe, som vi gerne vil sælge. Okay, det er ikke meget, vi får, men tak for det. Jeg håber, at vi virkelig lige kan
rute lidt om prisen, siger du. Jeg vil gerne handle her. Handle her så tit. Nej, okay. Okay. Det gider du ikke i dag. Har vi ikke blåbær? Skal vi have citrontræ? Vi har chokobær. Jeg tror også, vi havde også brumbær. Dragfrugt har vi ikke råd til. Grønært. Den tror jeg ikke, vi havde. Den kan vi godt. Vi har allerede brugt mere, end vi har fået. Okay, vi passer lige lidt på. Vi skal da også have kirsebær. Det skal vi ikke lige nu, kan jeg se. Og kokosnød. Den er ikke så dyr. Den kan vi godt tage en af. Okay. Skal vi have noget fisk? Skal vi tage købe en ørred? Vi har ikke råd til at købe andet. Er der nogle prinser her? Hamster herovre. Kirstens røgter. Jeg vil hilse på Thomas røgter. Christian Bunde. Du er ikke prins. Hvem har vi herovre? Du går lidt sjov. En har du nederdel på, så du er nok... det er postbuddet. Skal vi hilse på postbuddet, hvis nu er... Posten vil snakke med os, når hun kommer hjem til os. Det der må hun ikke. Vildbær, siger hende bare. Postbud, stop. Vi vil gerne hilse... hvem er det? Nej, vi skal ikke snakke med Ulf. Vi skal hilse på postbuddet. Hvem har vi her? Jeffrey. Grundkrabse. Du er heller ikke prinsen. Hvem er du? Du ligner prinsen, som vi så lige før. Det er prins Kasper. Ham skal vi også hilse på. Venlig præsentation. Vil du ikke hilse på posten? Hvad laver du helt herhenne? Hvad laver du? Er du på tog? Pause. Hvad laver du? Hvorfor står du stille? Altså, du skal hilse på prinsen. Inden vi skal på toilet, og vi skal snart på toilet. Hvor var han henne? Han er her. Det ligner, han er på vej ind i midten her. Så lad os gå herhen. Og så håber vi, at prinsen kommer herover. Er du også prins? Altså, de prinser, jeg har sat ind i spillet, de har bare almindeligt tøj på. Sådan der. Der er han. Venlig præsentation. Skal være søde. Nævide. Lige stille. Rolig. Stop. Nu er du gået forbi prinsen. Tilbage til prinsen. Han ser lidt træt ud, prinsen. Hej med dig, prins. Ring til nogen for at blive flov. Køb i stedet. Prøv at få et barn. Altså, det vil vi gerne på et tidspunkt, men vi skal lige møde vores prins først. Lær at kende. Diskutere interesser. Snak om verdensfred. Vi er jo en god person. Hvad er han også af den? Diskutere om hønen kom først. Han er meget buff, ham her. Spørg om hobbyer. Og så kan vi tage et billede med ham, fordi så stiger den nemlig også hurtigt. Og er billede. Tag foto med. Og med Kasper. Sådan der. Du skulle tisse. Hun ser lidt genert ud. Hej med dig. Halløjsa. Du snakker med prinsen. Synes du også, det er varmt i dag? Det synes jeg godt nok. Det er godt nok varmt. Jeg skulle have taget med lidt køligt tøj på. Det er da lidt varmt i den her lange kjole, jeg har fundet mig. Ja, han er enig. Det er ret varmt i dag. Det var sjovt. Jeg er høns derhjemme, så jeg har fået lidt æg i dag. Fik to, og en, der kunne klækkes. Kan du lide violin? Han tænker lige, ja. Måske lidt violin. Han kan ikke lide fitness.
Det ligner ellers, han godt kan lide fitness. Rahul, prøver du at snige dig med på et billede? Det er så første gang, vi mødte Kasper. Kan vi gå lidt til siden? Ja, Rahul, vi har ikke lige lyst til at have dig med lige nu. Masser af billeder. Klik, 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 klik. Det er også meget fedt, hvis nu det er vores kommende mand, at have et billede af ham. May I hope it too. Fra deres første møde. Altså, hun har det faktisk okay nu. Snak om at kede sig. Ej, et udtryk for ondt. Og prøv at se, de allerede venner. Fortæl en hemmelighed. Prompampe. Who's like Jeff now? Skal vi fortælle en vildhed? Congo, Arnar, Moventu. Dui, Farobi, Fatik, Fuzz. Congo, what's up? Det var mega sjovt, det du fortalte. Parsip needs. Jabin. Soy, Slu. Bruhana Fabisi. Seneca, Bispa. Bjørne, har du hørt? Oh, Nide. Oh, har du fordavet med? Bessig Musma, Kareeb. Thinica, Tablo, Pachimanai, Bruhana, Bilobo, sjov historie. Eifu, Kemba. Jeg har ikke børstet tænder i dag, tror jeg. Måske har jeg. Du har skinnende hvide tænder. Kunana. Det er helt sikkert. Fornemmelse er aktiveret. Pause. Hvad tænker de? Jeg er glad for, at du ikke synes, at min lamevillighed er for platte. Det er som om, du bare forstår mig. Og hvad har hun lært? Lærer han en dansemaskine? Det har vi set. Alle kan dø. Købe drinks. Fedt. Lad os lige se her. Okay, det var ikke sådan. Hvordan er nu? Hvor er du? Du er lige der. Prins Kasper. Åbn Simmerens profil. Sådan videre følgende fornemmelse om prins Kasper. Tættere på grund af lykkelige minder. De sådan videre føler sig tæt knyttet til prins Kasper på grund af gode tider og festlige minder. Fra vores første møde. Og så har vi fundet ud af, han ikke kan lide fitness, selvom han er mega buff. Det. Men det var det, vi blev spurgt om. Det synes jeg, da jeg sagde nej til. At han ikke skulle ikke kunne lide det. Hvad så? Når du lige siger farvel. Vi snakker altså ikke. Det var faktisk ikke dig, vi snakkede med. Lashaka Teeb. Simbab Krako. Siglona. Ja. Simabu. Ved hvad, jeg bor et hemmeligt sted ude i skoven. Der er ikke særlig mange, der kender til der, hvor jeg bor. Kimba Darfi. Dravois Nerzi. Ja. Warb. Og rolig. Kimna Fazib. Ja. Jeg har ikke så travlt. Har du en lama? Delso. Jokestars, Tribs, det er også meget sjovt. Jeg har meget at fortælle. Det er rart at snakke med en. Vi er venner med ham. Han er gået. Hvis nu vi trykker her, kan vi så ikke lige finde et toilet? Shubaza! Okay. Jeg synes, at du skal gå ind på Kroens toilet. Hvem er det, du har snakket med? Er det Thomas? Ja, det er Thomas. Jeg synes, vi skal finde et toilet i stedet for. Det er der på Kroen. Der er Markus Lind. Ham kiggede vi lidt på sidste gang, men han kedede sig hele tiden. Han synes ikke, det var så sjovt at være sammen med os. Nå, kom. Få tisset af. Så. Jeg tror, vi skal hjem og spise, fordi det. Vi skal ligesom have sparet lidt penge sammen. Vi har ikke så mange penge. Altså, de står altid og visker tæsk herude. Dag, dag. Altså, hvad laver du, Snyde? Du skulle på toilettet. Hvad render du og laver? Skal vi lige spole, så vi kan få dig på toilettet? Hej. Jeg går bare lidt hurtigt her. Lige hurtigt forbi og lige. Ja, I ser slet ikke, jeg går lidt sjov, men det er sådan her, jeg normalt går. Jeg kan godt lide, at han hedder prins Kasper Kagemand. Det er vores første prins. Nu må vi se, om vi møder flere prinser. Nu skal jeg tisse rimelig meget, så det er ikke sikkert, at vi får. Eller nej, ikke tisse. Hun er træt. Hun er meget træt og sulten. Det er ikke sikkert, at vi får
sovet så meget. Skal vi lige se. Ej, det er ikke vores fisk, der er for dårlig, vel? Nej. Hvad er det der? Det må vi ikke se. Hvad har vi 15 af? Nå, fotografier. Okay. Er det en ældre dame? Hende skal vi lige holde øje med. Vi må ikke snakke med Pi. Vi må ikke snakke med Pi. Så vi må ikke snakke med Pi. Hvem er det? Chabon. Ned. Ikke snakke med Pi. Hun er farlig. Rumvæsen aften. Okay. Rami, hende mødte vi også sidste gang. Kommer der ikke nogen prinser til rumvæsen aften? Vi kan også bare lige stå og synge lidt indtil vi er lidt mere. Vi kan også sidde og synge. Så håber på, der kommer en prins ind ad døren. Øj, det er godt, der er lidt musik i baggrunden. Så kan vi skrue lidt op. Nå, du er også for træt til at synge. Åh, jeg er virkelig, virkelig træt. Vi kan bare tage hjem. Hov, hvad skal du med Sara? Tag nogle chips. Nå. Jo, du kan godt tage nogle chips. Hallo, så har du lidt chips til en sulten dame? Jeg trænger lige til lidt til gamen. Døren gik op, men der kom ikke nogen, eller hvad? Lidt chips. Åh, du ser lidt trist ud. Er du så træt? Du trænger til at komme hjem. Det er hårdt. Det var den sidste chips. Og der er ikke kommet nogen prinser. Klokken er mange. Lad os tage hjem. Nå, du havde overvejet at snakke med Markus. Jeg synes bare, vi skal tage hjem nu. Sådan ved. Det er tid til at komme hjem. Hjem og sove. Måske blandt lidt. Vi fandt en prins. Så det er fantastisk. Hvem er det, der går her? Det er Tobias. Han er ikke nogen prins. Lad os lige spole lidt, så vi kan komme hjem. Nå, så tænker jeg, at vi skal hjem lige plante det, vi har af nye ting. Fordi det vil være ret godt, hvis det kunne nå at vokse lidt. Og så tænker jeg, at vi skal sove, fordi jeg sådan er virkelig træt. Så det tror jeg, det lige er målet for nu. At få plantet nogle planter. Okay. Sådan. Der er en ræv her. Du skal holde dig væk fra vores... Se, Findus. Vi kan ikke... Be Findus om ikke at stille. Er vores høns her stadig? Kald hønsen ind. Ja. Det kan du godt lige gøre. De stakkels høns. De kan jo stjæle høns, og de kan stjæle... Hvor vi skulle plante. De kan stjæle høns, og de kan stjæle æg. Hvad sker der her? Der er ulige. Svampene skulle vi beholde. Der. Jeg tænker nu, når vi skal have så mange jordbær, om vi så ikke skal plante jordbærne herovre. Sådan der. Så vi får nogle flere jordbærbuske. Og så havde vi vores æbletræ her. Så kan vi plante citrontræ der. Den kan vi lige rengøre. Og så synes jeg lige, vi skal have den her plante her. Et skridt tilbage. Godt, så skal vi have fisken i køleskabet. Vi skal have svampene i køleskabet. Gulerødder i køleskabet. Ja.
Er det for tidligt at hænge billedet op af prinsen? Det er måske lidt tidligt. Hvad nu, hvis det ikke er ham, som vi skal... ham vi skal giftes med? Nå, lad os se. Hun er træt. Hun er sulten. Jeg trænger, hun går i seng først. Så når hun vågner, så kan hun lige få rester. Og så tænker jeg, at Snehvide, hun siger farvel for nu. Hun går i seng, og... Nå, hun får plantet lige færdig, og så går hun i seng og får lidt morgenmad. Og så ses vi næste gang. Kan I have det godt? Hej hej!